Jo, vi gør. Hvor er de henne? Ej, hvor har flot. Altså, jeg vil... Hold nu kæft, mand. Vi får aldrig fat over cykler igen. Det er helt sikkert. Ej, er så flot. Jeg vil så gerne have min cykel, ikke? Altså... vi får du aldrig nogensinde fandt over cyklen. Kan du gå catwalk? Kom, så vi går her. Så går vi her, så vi går ind her. Så falder over den her. Så falder over den her. Så falder her. Så ligger jeg. Og så er der helt vildt vold. Vi kan... Helt vildt vold herinde. Helt vildt vold. Så det er med at falde over den, altså. Jeg gider ikke noget. Så kom. Ja, men vi kan lære falde. Nej, jeg gider ikke. Nu er de faldet over den. Hvorfor skal vi gå hen? Hvorfor kan vi ikke bare finde vores egne øl? Din egne pik. Hvorfor kan vi bare selv finde rundt? Fordi det en kan finde... Prøv at se, det er lige deroppe. Det er lige deroppe. Kan du ikke... Ej, du kender godt det her. Kan du ikke huske det? Kan du ikke huske det? Da vi var til fest lige deroppe. Jo, det gør jeg. Se, der er den der sø lige dernede. Nej, så må man komme og skære genvej der. Må jeg godt smage noget? Lige deroppe, der er Lars, der bor Lars. Og derfor lytter vi til Den. Han har forstand på så meget at finde vej. Meget bedre end os, altså. Hey, men vi skal sammen, ikke? Nej, fandme nej, du. Alle de døre. Der er mindst 7 døre, altså. Wow! Hey, hvad er det? Er der nogen, der vil være der i morgen? Ja, det er lørdag. Nej, det er søndag i morgen. Nej, er det ikke lørdag? Er det ikke lørdag? Det er søndag i morgen. Nej, det er ikke søndag i morgen. Det er søndag i morgen, for helvede. Ej, jeg synes, det er lørdag, ikke? Det er søndag i morgen. Nej, fordi jeg ved, altså, det er lørdag i dag, også. Præcis. Så er det også søndag i morgen, ikke? Ej, det er det værd. Så sidder jeg det.